Hvad er det, I skal filme? Ej, Mads. Hvad er det, I skal filme? Ja, det er jo ikke. Det er meget, så. Men du skal ikke bare trykke i bund, fordi så ryger det bare op igen. Bare sådan stille og roligt. Jamen, bare gas. Nej, tryk i armen bare. Nej, Kenneth, du er klar til at tørre. Kenneth, du er klar til at tørre. Det er koldt. Jeg kan ikke bruge det vand. Vi skal lige have et billede inden vi starter. Ja, vent lidt. Vent. Vent lidt. Prøv at det her går, det kommer til at gå helvede til, fordi jeg kan ikke få det ned igennem. Så går det bare sådan der. Prøv lige at løfte den lidt, Simon. Prøv lige at vente. Løft det der, Simon. For fanden. Ej, jeg siger, du kan bare høre. For fanden! Er vi klar? Åh, sådan du mærker det der. Jeg er så fucking klar. Okay, er vi klar? Jeg står i ring. Den fingers stød. Sammen der. Så kører vi. Kæft, Peter! Ej, hvad fanden? Hvad laver du? Hvad laver du, mand? Du har ikke noget sagt. Lad mig bare selv gøre det. Lad mig bare selv gøre det, så. Nej, sgu. Jo, men vi kan ikke se ned på din fede hånd, vel? Du skal hæve den højere op. Okay. Nej, fordi så render du ud over det hele. Nej! Vi er overalt, man laver ikke tær. Så se dig ud. En gang til. Jeg brækker mig næste gang godt nu. Jeg brækker mig næste gang godt nu. Ja. Jeg bliver ved til at Prøv lige at stille, vi skal lige have dit øre. Vi bliver ved indtil du brækker dig, siger jeg. Vi var derude. Nå, er det anden omgang, vi kan se nu? Ja, så er det runde nummer 2. Det er der også lidt. Det kan ikke gå af, ja. Okay. Er vi klar? Det er det samme, når de står det. Det kan ikke vaske af, eller hvad? Er vi klar? Helvede. Må jeg selv styre den? Har du tørt ham? Lad ham nu bare selv trykke på den. Jeg tror, Du skal hæve lidt højere op den her gang. Lad os bare prøve det. Tryk øjnene. Jeg har ikke regnet så. Hold ham for det. Nu skal jeg altså den her For fanden! Vi starter nu. Ja, vent nu, Simon, du skal vel have den. Nu skal du ikke. Nu er jeg ikke filmet. Så er min hæt, ikke? Masserer altid. Ja, tak. Hvordan er man starter den, Simon? Hvor satan. Bare tryk op af. Luk øjnene. Kom i gang. Det var ikke griner, og drik. For helvede. Det er fandme, hvis du bare det havde været vidt, det der, ikke også? Så er det fandme været en dårlig pornofilm. Hallo, vi tager runde nummer 3. Nej, du var helt ude over alt. Sæt dig, man. Ej, pas lige på. Nu skal vi også... Kend for helvede. Kend for helvede. Du skal også tage stolen her. Altså. Hvem fanden er bedst? Det er min idiot. Vi tager runde nummer 3. Så laver han den her. Runde nummer 3. Jeg skal have den her gang. Ej, nu må jeg fanden. Okay. Men så lad lige være med at gøre den her igen. Jeg skal fandme ikke have viden over. Det er bare, man. Er vi klar? Gør det! Men jeg kan ikke lade være med at grine. Nej, okay. Stop. Så stopper vi med at grine. Den her, den kører altså bare. Så nu bliver jeg også lige. Du skal i hvert fald i bad. Du har fået en bule her. Au. Spyt det sådan der. Så er det bare over. Kom så. Okay, så er vi i gang. Papir. Din gas! Vi kører nu. Du bløder. Nej, du bløder. Er vi klar til